Altså, lyst er jo gerne noget, man skulle få eller have, fordi man har lyst til at have det. Og ikke fordi man har en eller anden kæreste, der synes, man godt kunne være lidt mere kanelagtig. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man gør det for sig selv. Man giver det til sig selv som en gave, altså at lede efter den eller at finde den frem. Jeg gør blandt andet det, at jeg tager i sommerhus en gang imellem, så man også kan læse op i bogen. Og det betyder, at jeg tager derned, og så pakker jeg sådan en lille taske til mig selv. Og i den taske, der har jeg det legetøj, som jeg nu sådan i øjeblikket synes er sjovt at lege med. Og det gør jeg flere år, så jeg gør det blandt andet for at komme, kan man sige, hjem til mig selv, altså at mærke mig selv for mig selv, og have de tanker i mit hoved, som jeg har lyst til at have, uden at der er nogen, der forventer noget af mig, eller jeg skal være der for nogle andre. Og så gør jeg det selvfølgelig for, at jeg ved, at min lyst skal holdes ved lige. Og det vil sige, at når man har en børnefamilie, så dumper den ikke ned i turbanen nede i opvasken. Det gør den ved, at man holder den ved lige, og man finder inspiration. Og så var det, jeg på et tidspunkt sad der i sommerhuset, og jeg var faktisk ret blank. Altså, jeg synes egentlig ikke rigtigt, der var nogen gamle elskere, som man umiddelbart kunne trække på det tidspunkt. Så det, jeg gjorde, det var, at jeg ringede til en veninde. En, som jeg ved, er en lidt kæk en af slagsen. Og så spurgte jeg hende, om hun ikke ville være sød og sms'e mig den fantasi, der virker for hende, eller virkede for hende lige i det øjeblik. Fordi det er jo sådan, at man kan godt bruge de sammen, men de dør også ud på et tidspunkt. Og så gjorde hun det. Og det, der er rigtig godt ved at låne en fantasi, det er jo, at man... Altså, man behøver kun at få en lille bid af den, fordi at så laver man jo sin egen. Så man skal ikke have alle detaljerne, man skal bare lige have sådan en kort fortælling. Og det har jeg gjort flere gange, også med mandlige venner, og de vil rigtig gerne dele ud, især hvis de får en igen.